Så er vi sgu i gang. Første dag på sporet, det vil sige første dag egentlig i morgen. Jeg er på vej op til Larchen, hvor jeg skal bo i nat, så jeg kan hoppe direkte ud på sporet i morgen tidlig. Det bliver fedt. Vi er lige blevet sat lidt ind i, hvordan man skal overleve ude i naturen. Og det går sgu lidt opad, så vi ses lige om lidt. Greven her på Rope Approach Trail. Det går sgu lidt opad. Det kommer jeg nok til at sige rigtig, rigtig mange gange. Det går nok også nedad. Jeg har lige fået lavet Dannebrog, så jeg kan vise, hvor jeg kommer fra. Så må vi se, om det er en god ting, eller det er en dårlig ting. Jeg er stadig sammen med Brian fra The States og Tina. De er lige gået lidt i forvejen, og jeg er i gang med at ret lidt ting. Der er udstyr undervejs. Det er sgu varmt. Lange bukser og min sleeves. Short sleeves er det blevet til nu. Godt, jeg kan rulle mine fine skjorte op. Vi ses.
forsøger igen. Kræven her har gået 2 timer, og jeg blev med at skulle tage retakes, så er det nok gået 3 timer, inden jeg bliver færdig med den her optagelse, fordi der er sgu tekniske udfordringer. Men jeg har rundet omkring 6 km op ad approach trailen, som er opvarmning til at få lov til at starte på Springer Mountain og starte på den officielle Appalachian Trail. Vi er en lille trio, i modsætning til en af de store trioer, hvor op foran har vi vores unge kanadiske hurtighåb, Tina, som har vundet en konkurrence på en blog, der hedder The Track, hvor hun skulle have fået en masse udstyr. Så derfor hun er afsted. Nede bagved har vi vores erfarne gut Brian fra Staterne. Jeg har ikke helt styr på, hvad det er for en, men det satte sig på at finde ud af. Jeg tænker, hvis han kan finde ud af, at jeg er fra lille Danmark, ikke bare fra Europa, så må jeg nok også hellere lytte lidt efter og høre, hvad det er for en stat, han er fra. Så må jeg ikke. Jeg fortæller det senere. Det er stejlt. Det er hit. Men det er sgu også fedt. Prøv lige at se her, hvor vi er nået til. Springer Mountain. 3,4 miles. Så er det regntid. Jeg kan høre torden i baggrunden. Det bliver wow. Sådan. This is it. Vi klarer den sgu. På toppen af Springer Mountain, hvor der var de her 2 små metalplader. Eller små er de måske ikke helt, men det virker lidt mindre, end når man har siddet og kigget YouTube vlogs og YouTube videoer, men sådan er der så meget. Det tror jeg også folk har sagt om Lille Havfru. Så, men nu er vi på toppen efter en 4 timer i sporet. Så har vi gået de her omkring 12 km med relativt mange højdemeter. Det har sgu været fedt. Vi har fået alle op nu. Mødte lige en indisk løber, som er ude at prøve ruten, og han kommer også op. This is it. Selvfølgelig med en indisk accent. Den ramte jeg nok ikke, men det må jeg forestille jer. Hvis man tænker Simpsons, så er der en inder der, som man ved, mange inder er træt af at blive imiteret af. Så det kan jeg bare tænke ind i jeres hoved. Men nu skal vi ned i lejren allerede. Klokken er ikke særlig mange, men så må vi finde på noget at lave. Spise noget mad, slå et telt om. Kræv noget.